Ja, godmorgen. Så er det onsdag morgen på Sommeroase. Og i dag, der kommer det til at handle om Peter, som pure nægtede et hvert kendskab til Jesus. Og det gjorde han hele tre gange. Og bagefter, da Jesus han så var opstået fra de døde, så gav Jesus ham chancen for tre gange at sige, at han ikke bare kendte Jesus, men også at han elskede Jesus. Og så siger Jesus til Peter, vogt mine får. Og ja, det betyder egentlig bare, at du skal passe på de mennesker, der kommer til Jesus. Det vil sige, de mennesker, der er i kirken. Så ja, det er det, det kommer til at handle om i dag. Og så skal jeg lige fortælle, at jeg i går sad til en samling. Det er sådan, at nu her i sidste uge, så fik jeg noget problemer med noget begyndende mellemørsbetændelse. Og det er sådan sat sig i venstre side i kæben, og så selvfølgelig også op i øret. Og så i går eftermiddags, så sad jeg til noget, man kalder for profetisk workshop. Og det er egentlig bare sådan en samling, hvor der sad mennesker, som på en særlig måde lytter til Gud, og ligesom lytter til, om er der noget Gud, som du fortæller os i dag. Og ja, det er sådan lidt svært at forklare, og det kan ikke sådan lige nås i sådan en kort video som den her. Men som jeg sad der og lyttede, så lige pludselig så var det sådan, hov, hvad skete der lige der? Så var smerten pludselig væk, både i kæben og i øret. Jeg er stadigvæk en lille smule øm, lidt ligesom hvis man har været inde og blive opereret for et eller andet, så har man nogle sår, der skal hele, så kan det godt være ømt. Men det gør ikke ondt længere. Og i går aftes, der kunne jeg sidde og spise aftensmad uden at spekulere på, om gør den nu ondt lige om et øjeblik, når jeg tykker. Så ja, Gud han gør mirakler, også i dag. Kan I nu have en rigtig god dag derude. Vi ses. Hej hej.